var super fedt at møde Michael Laudrup. Kæmpe idol for mig. Vi skal ud og lave lidt ude på banen, og det er jo det sjoveste, det er til at spille med bolden. Ja, jeg tager det med venstre, spiller med højre. Når vi så har gjort det 3-4 minutter, så gør vi omvendt. Så spiller vi med venstre og tager det med højre. På den måde så lærer vi at sparke med begge ben. Det allerfedeste var at spille med Michael Laudrup, hvor han flere gange afleverede til mig, og jeg fik afleveret til ham. Man skulle drible igennem et helt forsvar af blå mænd og score på en levende målmand. Ja, det var rigtig sjovt. Altså, det var nok på et niveau, hvor vi ikke helt kan være med. Jeg synes nogle gange, vi er alt svære ved øvelserne, men vi kan jo ikke både løbe og koncentrere os mere. Sådan der. Ja. Ej, kom bare, ja. Ja. Der er 2. Vi prøvede en kamp, hvor vi var måske spille frit, og så skulle vi ikke røre den særlig mange mere. Det bedste er, at han kan alle de der finter. Man kan hele tiden blive bedre, og det er det vigtigste. Hvis man går ind til hver evig eneste træning, velvidende, at man kan altid blive bedre. Til morgenmad, der har jeg spist 8 solgrøn, og det er det, der giver den bedste start på dagen.